Alle sammen, det er i dag mandag den 22. Og klokken den er cirka 8:30. Jeg ankom her til Vegas i torsdags, efter at have været på en lille ferie. Og ja, jeg er så ankommet her for at træne op til min næste kamp, som jeg ikke helt ved, hvornår jeg er endnu. Ja, mig og Dennis, vi skal ned og lave noget træning, slå lidt pads og lave noget cardio, så jeg vil lige give jer en rundvisning, når vi kommer ned til gymmet. Så vi ses over ved gymmet. Så er vi hen ved gymmet, og ja, lad os gå indenfor og se, hvordan det ser ud. Her har vi noget fysisk område. Så har vi to bokseringe her. Kæmpe store. Derinde er der en lille butik. Så her er måtte nummer 1, hvor mange af de normale classes, de foregår. Og så hvis vi går lidt videre her, så kommer vi ind til den anden sal, hvor pro-holdet træner, og hvor der også nogle gange er nogle andre classes. Det er så på den her måtte. Og så har de to bure her. Se her. Et lille bur her, eller lille og lille. Men et mindre bur. Og her er det store bur. Og herover der har de så noget physical therapy, som man kan gå til. De er her sådan nogle bestemte tider på dagen. Så kan man gå derind og lave lidt ting. Og de har også et isbad, som står lige her, som jeg har tænkt mig at prøve at bruge på den her training camp. Så det bliver meget spændende. Men vi kan lige gå over og se hvad Dennis han har at sige. Han står her sammen med pedellen, en ung fyr, der er skidegod, der hedder Michael Harvey. What up, Dennis? What's going on? What are we gonna do today? We're gonna put you through some conditioning. Yeah, and what else? Pad work too, yeah? Oh yeah, some pad work, some conditioning. Alright, yep. Sounds good. Jeg er lige blevet færdig med at lave pads, og nu har jeg taget min løbesko på, som I kan se her. Og nu skal vi ud og lave lidt cardio udenfor, så lad os se, hvad det er for noget. Let's go! Coming back! Go, go, go! Så er jeg lige blevet færdig med Dennis' cardio, og det var pisse fedt, men hold kæft, det var hårdt. So, Dennis, this was your cardio routine. Very nice. Yeah, very good. Pushing him really hard, and he made it through, so good job. Thank you. Vi ses derhjemme, eller vi ses derude, hedder det. Hej. Jeg står her i Extreme Couture, og jeg er lige blevet færdig med aftens anden træning. Det var MMA Pro-holdet i aften. I kan se, der er masser af fighter herinde. Og nu lige om lidt, så skal jeg prøve at tage et isbad, og det glæder jeg mig lidt til. Jeg tror, det bliver totalt fucked up, men vi må se. Alright. My boy Mikhail, we're gonna put him in the ice bath right now at Extreme Couture. Right after a hard pro practice. Kinda cold right now. And put a little bit more ice in there for him.
There we go. How's it feel, brother? It hurts. Hurts good. Hurts so good. Alright, we're checking in with Mikhail here. He's been in here for possibly 33 seconds now. That's about it. He's whining like a little bitch. It's only ice bath. It's the first one he's ever taken. Possibly the last. It's 130 degrees here in Las Vegas. Russ and Coach Kyle Griffin to check in on him. Make sure we check his stats so he doesn't go hypothermic on us. Back checking in with our boy. It's been 1 minute and 2 seconds since he's been in this ice bath. He claims it's been 5 minutes, but he's whining. We're gonna call the Wambulance for him. The Wambulance is gonna come pick it up, pick him up. Might drink a Weineken later. Så jeg kom ud af isbadet, og ja, det gjorde fucking ondt i hele min krop de første 3 minutter, men nu har jeg det faktisk totalt dejligt, så det var fedt. Håber jeg alle sammen har det godt derhjemme, og vi ses næste gang. Hej. BetSafe.com. In it to win it.